Bygninger kan være svære og utrygge at færdes i, når man har et synshandicap. Man ser blandt andet ikke, hvordan et rum er indrettet, og mange skilte, infoskærme og oversigtstegninger er ikke tilgængelige i et format, som man kan afkode. Blinfo-appen udnytter Bluetooth beacons til automatisk at give personer med synshandicap information om det sted, de befinder sig. Du er nu inden for 3 meter fra indgangen til handicaporganisationernes hus. Der er en ledig linje, du kan følge gennem indgangspartiet til enten receptionen eller ud af bygningen. Elevator i stueetage. Der er 2 elevatorer, og de kan tage dig til husets 4 etager. Knappen til elevatoren sidder på væggen mellem de 2 elevatorer og ca. 120 cm over gulvet. Tredje sal. Når du kommer fra elevatoren, finder du gangen på din højre hånd ca. 3 meter fra elevatordøren. Gangen har et glænder, du kan følge rundt til alle etagens kontorgange. Ved Dansk Blinde Samfunds kontorgang. Har du et møde med Dansk Blinde Samfund, kan du ringe på telefon 223-23012 og blive mødt af en medarbejder, hvor du er. Med Blinfo kan personer med synshandicap færdes mere trygt og selvstændigt i bygninger.